2008 blev en bunker skyllet fri af klitterne, og soldaten Gerhard Saalfeld kunne for første gang siden krigen gense sin bunker. Das war meine Kurie. Wir wollten einen Fischkutter in Wiedesande uns kapern und dann dann eventuell nach Südamerika zu fahren. Men Gerhard Saalfelds krigstid i Danmark var sorgløs, sammenlignet med tiden i hjembyen Esvikke. Se med om Saalfelds krig og kapitulation i næste afsnit af Bunkerne.